Jeg vil gerne bevise sætningen for funktionen, f af x er ax i anden, er differentiabel med differentialkoefficienten f mærke af x er lige med 2 gange a gange x0. Og sådan lige til at starte med vil jeg gerne lige give noget basisviden. For eksempel så har vi en sekant her, og den har et fast punkt og et ikke fast punkt, hvis man kan sige på den måde, på vores graf eller på vores funktion, som er her, og går igennem 2 punkter. Og så har vi vores tangent, som har et fast punkt på vores funktion, og den er her. Yes. Og så har vi vores differentialkoefficient, som er f mærke. Og så i det her tilfælde er den 2 gange a gange x0. Ja, så nu vil jeg så bevise den her sætning med tretrinsreglen. Så første trin er så at opskrive sekanthandlingen. Så vi starter med at sige, at AS, som er vores sekanthandling, er lige med de her 2 punkter, som vi så vi har to punkter med 4 forskellige koordinater, og vi har så tænkt os at bruge den der y2 minus yx, y1, yada. Og den har vi så, der tager vi så, siger f er x0 plus h minus f er x0, og så dividerer vi den med x0 plus h minus x0, skal der så stå. Sådan der. Og som man kan se, så kan de her så lignes ud med hinanden, så vi trækker dem fra, og så har vi bare h tilbage, så den bliver til f af x0 plus h minus f af x0 selvfølgelig, divideret med h. Og så skal vi så sætte den ind i vores funktion, så det bliver til as er lige med a gange x0 plus h minus a gange x0 plus x0, og så er de her så 2 i anden, fordi det er vores funktion også, de 2 x'er der. Det gør vi sådan der. Ja, og så skal der selvfølgelig lige et lille parentesrum. Ja, så er vi så nået til andet trin hedder det. Skriver vi her, trin 2. Og her skal vi så bare sætte vores, det vi lige har lavet her. Vi har 2 i anden, hvis man kan sige det, 2 potenser, og vi får så en kvadratsætning ud af det. Så vi vil sige, at AS, altså vores sekanthandling, er lige med A gange x0 i anden plus h i anden plus 2 gange x0 h minus, så har vi så det her oppe, som bliver til h ax0 i anden bliver det til. Ja, og så dividerer vi det med h, som så vanligt. Og så får vi så det dobbelte produkt, hvis vi regner den ud. Så vi siger AS er lige med A gange x0 i anden plus A gange h i anden plus A gange 2 gange x0 h i minus ax 0 skal det være det der. Det er lidt stort 0 i anden. Ja, og så dividerer vi det hele igen med h. Og så regner vi den, så kan vi så se her, at de 2 led her,
de udligner hinanden, hvis man kan sige på den måde, så vi får det stykke tilbage her. Og så kan vi så sige, at det kan vi lige skrive op, bare så det bliver lidt mere tydeligt. Så siger vi AS lige med A gange H i anden plus A gange 2 gange x 0 plus, gange H, gange sådan der. Og så dividerer vi det med H. Og så kan vi se igen, at H udlignes med H, så nu har vi det her tilbage. Det er så vores sekanthelling. Nu går vi så videre til trin 3, som er at lade H gå mod 0. Så vi starter med vores, ligesom sådan, hvad skal man sige, formlen for at lade H gå mod 0, eller hvad man kan sige, er sekanthældningen går mod tangenthældningen. Det skal selvfølgelig være T. Så for at H går mod 0. Og hele det stykke her er vores sekanthældning, så derfor siger vi, at A gange H i anden plus A gange 2 gange x0 skal gå mod vores tangenthældning, som så er vores det stykke, vi har lige her. Så det er A gange 2 gange x0 for at H